Altså jeg havde jo et problem med, at jeg ikke kunne finde elever i starten. Og så blev jeg inspireret dengang af en anden hjemmeside, som skabede kontakt mellem, det var så folk, der spillede i bands, og folk, der søgte et band til bryllup for eksempel. Jeg havde mit problem og tænkte, jamen der er der noget, de løser der et eller andet derovre, og så blev jeg inspireret af det i mit eget projekt. Og så ringede jeg til ham, der udvikleren, programmøren, og fik ligesom startet en hjemmeside op, og så er det ligesom gået derfra, og så skabes der jo hele tiden nye problemer. Fordi den platform, vi har nu, er nogle helt andre problemer, som jeg også løser, kan man sige. Fordi at når du starter, altså når du sår et frø, så vokser det, og så kommer der nye problemer, og der kommer noget feedback, hvor du tænker, nå ja, det havde jeg sgu egentlig ikke tænkt på, det skal jeg da lige have udviklet. Så jeg tror, det handler om at være åben og have et drive til at vil løse problemer hele tiden, og ikke være, man skal passe på ikke at blive sådan overmandet af alle de problemer, man skal løse, eller overmandet over, jamen, hvordan laver man en platform for musikundervisning. Men du skal ikke lave en platform lige med det samme, der udfylder det hele. Du skal måske bare starte med en hjemmeside, der lige beskriver nogle ting og kan nogle få funktioner. Så start med det, så udvikler det sig derfra. Så vi lærer hele tiden. Vi er heller ikke færdige med vores projekt, selvom vi er her nu. Altså vi har langt endnu også. Jamen det er fedt, at du skaber noget selv, synes jeg. Jeg er totalt stolt over at være i gang med sådan et projekt, hvor man påvirker andre mennesker, og folk ringer ind og siger, at det var fedt, at du kunne gøre det her, og fedt, at du har hjulpet mig på den her måde. Og så er det fedt at have friheden også. Et eller andet sted, så kan man jo, når jeg møder ind her på kontoret, så kan jeg finde på et eller andet. Jamen jeg kunne godt tænke mig at lave en video med en musikunderviser i dag. Så prøver vi at lave en plan for det, og så kan det være ugen efter, så er vi i gang med et projekt, kan man sige. Så det der med, at du har en frihed, og du skaber noget for andre, og altså du skaber noget værdi for andre, det synes jeg er totalt fedt. Det er totalt sejt.